Nu kan du købe Erik Clausens populære og rørende Mennesker Bliver Spist digitalt. Det kniber sgu med hukommelsen, altså. Jeg har sagt det en gang. Så skal vi danse sammen. Filmen er på DVD fra 2. juli. Men allerede nu kan du købe den digitalt på Blockbuster og iTunes og se den så mange gange du vil.